Sådan. Så kører vi. Så vender jeg lige tilbage til forsiden, fordi jeg vil godt lige sige, hvad det er, der adskiller det her spørgsmål fra det tidligere. Det er jo det, at der i den måde, vi har lavet emneformuleringen. Her står ældre og nyere voksenlitteratur. Og det betyder jo, at vi har et spørgsmål, der er dedikeret, eller et emne, der er dedikeret til børnelitteratur. Og det talte vi om sidste gang, og det er der god grund til. Børnelitteraturen fylder meget. Der er en helt særlig, kan vi godt sige, teori, og der er en masse didaktik, der knytter sig til børnelitteratur. Og der bliver overvejende læst børnelitteratur, også både på mellemtrin og langt op i udskolingen også. Måske mere med en retning over imod noget, der begynder at minde om ungdomslitteratur, som jo også er en etableret kategori nu om dagen. Men når man kigger på undersøgelser af forskellige art, så er der blandt mange af de der kritikere og forskere, der arbejder med det, enighed om, at der bliver læst for lidt voksenlitteratur. Det er et problem, fordi der er noget med motivation, og der er noget med teksternes tilgængelighed, sproget, forestillingsverdenen og alt muligt andet, som selvfølgelig bliver specielle udfordringer, når vi har at gøre med den ældre litteratur, og når vi har at gøre med voksenlitteratur, og når vi har at gøre med voksenlitteratur, der er ældre. Men det er sådan set også en udfordring, når vi har at gøre med voksenlitteratur, der er samtidig, eller i hvert fald yngre. Så der er en udfordring i forhold til det der med overhovedet at få eleverne til at interessere sig for noget andet, end det, der ikke lige præcis tematiserer deres egen umiddelbart genkendelige livsverden. Det er noget motivationelt, som kommer oveni, man kan sige, den generelle udfordring, der ligger i forhold til overhovedet at få børnene til at interessere sig for at læse. Altså at få dem til at læse som noget andet end en pligthandling, de gør for skolens skyld, men som de i virkeligheden dybest set ikke får hverken oplevelser eller personlighedsudvikling eller noget som helst andet ud af. Så der er altså, kan vi godt sige det, lag på lag af udfordringer i det her. Ikke desto mindre ved vi også, at der er nogle rigtig gode grunde til, at litteraturen er et vigtigt medie. Og det kan noget, som man ikke bare kan erstatte med videoer eller computerspil eller andre æstetiske udtryksformer. Så det er det, vi egentlig prøver at fastholde som et kerneområde i danskfaget. Så hvad gør vi nu i forhold til spørgsmålene her? Vi vil gerne have et spørgsmål i det emne, for at sige det på den måde, der er dedikeret til børnelitteratur, fordi det er så stort og fordi det er bla bla bla. Men vi vil også gerne have tematiseret den ældre litteratur og voksenlitteraturen, og det har jeg så gjort. Det er det, der ligger bag den tænkning her. Det er jo også selv, der laver de her emner, ved at slå de to ting sammen, de der to områder. Så det er altså et område, der rummer udfordringer, ud over de udfordringer, der også er det i det børnelitterære område. Men ikke desto mindre er det slået sammen. Vi slipper omvendt for at skulle definere den der grænse, som vi tidligere har skulle holde os til, nemlig hvis vi både arbejder med nyere og ældre litteratur, hvor går så grænsen? Når vi kigger på de tidligere eksamensspørgsmål, så kan vi se, at der ligesom bruges hele flere linjer til ligesom at præcisere, hvad forstår vi så ved ældre litteratur, ikke? Hvornår litteratur er ældre? Er det fra forrige år? Det vil nogen sige, ikke? Eller skal vi helt tilbage til 1700-tallet? Det vil andre sige, ikke? Og hvornår er litteratur nyere? Så det er jo nogle lidt flydende begreber, det der, ikke? Så det vi har sagt der, det er, at vi har lænet os op af opgivelserne til prøven i dansk efter 9. klasse, det vil altså sige prøvevejledningen. Og den prøvevejledning, den er stadigvæk gældende. Og jeg vil virkelig anbefale jer, når I arbejder med det her område, det er en af grundene til, at jeg lige til orientering har sat det gamle spørgsmål ind, at kigge ind i prøvevejledningens dokumentet. Det er den der vejledning, der ligger. Den ligger til jer i vores ressourcemappe, og I kan let finde den, også på IMUs hjemmeside. Fordi, når I skal arbejde med det her spørgsmål, men det gælder ikke kun, når I skal arbejde med det her spørgsmål, det gælder også i meget høj grad, når I skal arbejde med faktiske tekster.
altså med ikke-fiktionstekster. Hvorfor? Fordi de didaktisk set i et progressionsperspektiv alle sammen peger frem imod at kvalificere eleverne til at kunne gå op til den her prøve i 9. klasse. Det er ligesom det, der er slut-evalueringen af hele folkeskoleforløbet for dansk. Det skal bare ikke være en stor teach-to-test, men læreren skal alligevel medtænke det her perspektiv i tilrettelæggelsen af undervisningen og i tekstudvalget. Og det, der er det gode ved den vejledning, og det gode ved den opgave, det er, at den kræver af jer, at I arbejder varieret og bredt i hele tekstlandskabet. Det vil sige både forskellige fiktionstekster, altså tekster i forskellige genrer, men også fra forskellige perioder, i forskellige stilarter, af forskellige forfattere, med forskellige tematikker, altså arbejder varieret. Og det hænger jo så selvfølgelig sammen med, at tekstarbejdet jo indgår ikke bare i et snævert tekstkompetenceudviklingsperspektiv, men i et dannelsesperspektiv. Det kræver, at vi kan tænke det for hele livet, for at sige det på den måde. Ikke? Det andet det er, at vi gerne vil sikre os, at vi både kvalificerer eleverne i forhold til at kunne navigere i faktiske og fiktive tekstlandskaber. Og det tekstkompetencebegreb, man næsten kunne sige, der ligger implicit i danskfaget. Altså gør de fiktive tekster til noget andet og mere end bare gode oplevelser. Der er en tilbøjelighed til, når vi taler motivation, og når vi taler logos eller argumentation for arbejdet med tekster, at vi siger, at logikken, logosen, appelformen bag, at vi skal arbejde med de faktiske tekster og metateksterne, det er sådan noget med manipulation og kritisk literacy og alt det her. Og det er jo indlysende, at vores virkelighedsbillede bliver vendt og drejet og manipuleret med, så det fløjter i øjeblikket. Det er det gjort i nogle år, men nu er det da helt vildt, ikke? Understøttet af alle mulige teknologier. Det er jo klart, at der ligger en virkelig vigtig, kritisk, demokratisk dannelsesopgave i det kompetencebegreb, der knytter sig til arbejdet med de tekster. Men der er også en tendens til, at biblioteker og skolebibliotekarer og litteraturpædagoger taler så meget om den gode historie og om den gode oplevelse. Og det at have det gode sociale fællesskab omkring læseoplevelser. Og det står jo også læselyst, læseglæde, og der står det der med indlevelse og oplevelse i fagformålet i forbindelse med arbejdet med tekster, herunder ikke mindst fiktionstekster. Det er jo ikke de gode læseoplevelser, man får, når man sidder og laver kritisk analyse af en eller anden finanslovs pressemeddelelse, vel? Det er noget andet. Men når vi skal arbejde med sygdomsjenta eller med en anden, så lægger vi vægt på, at vi er motiverede, er det lystfremkaldende, er det interessant for mig, genkender jeg mit eget liv i det der. Og så siger vi, at det er den vigtigste logos / pathos. Det er det, der driver fiktionsmotoren. Det er, at vi skal have lystlæsning, gode oplevelser, meningsfulde oplevelser, følelsesmæssigt tilfredsstillende oplevelser. Nu virker det som om, jeg står og vrænger lidt af det. Det gør jeg ikke. Jeg mener faktisk, det er primært og vigtigt, og det er en kæmpe opgave at levere det. Men det, jeg siger, det er, at fiktion er en vigtig udtryksform i vores verden, i vores samfund, i vores kultur, også på andre områder end på altså at få ind på opleveren. Og den gode fortælling er ikke bare vigtig, fordi det er en god fortælling, der er spændende og et eller andet. Det forhold, at vi har en kan vi næsten sige, institution i vores samfund, både litterær og filmisk og på alle mulige andre måder, der vi overhovedet har fiktion som repræsentationsform i den moderne forstand af ordet, er en virkelig central tekstkompetence. Blandt andet fordi,
det er den, der så at sige gør det muligt for os at stille kravet til det, der ikke er fiktion, om hvad det netop ikke er. Og at præcisere, hvad det er, vi fordrer og kræver af fiktionen, når den virkelig er seriøs og alvorlig og gør noget. Nemlig, at den rummer mulighed for at udvikle vores verdensforståelse og vores selvforståelse ved at udfordre os. Altså ved at tænke nye mulige verdener. Ved at forestille sig noget, der modalt set ikke er, men kunne være, burde være, måske er, eller netop ikke er, som et parallelt univers. Så vi på den måde legaliserer og danner folk til at kunne reflektere over, at verden kan være anderledes. Rigtig meget anderledes end den verden. Altså at kunne forestille sig anderledes verdener. Og når man kigger på det, vi regner for at være stor fiktion ned igennem historien, så er det tydeligt. Der er ikke længe, jeg ved ikke, hvor mange opfindelser, der senere er blevet gjort. Altså teknologiudviklinger, der er blevet forudsagt, fordi nogle fiktionsforfattere, malere, designere, kunstnere, arkitekter, men meget forfattere, har sat sig ned og forestillet sig, at det faktisk var muligt. Det gælder det at flyve, det gælder androider, det gælder alle mulige ting. Ubåde, alle mulige ting, som nu selvfølgelig er en del af vores faktuelle virkelighed, er hundreder af år blevet forestillet som virkelighed. Så på den måde der er fiktionen et laboratorium for at skabe nye virkeligheder. Og det er noget helt andet og vigtigere, end bare det at få en god oplevelse. Der er også det ved det, at fiktionen ligesom rummer en påstand om, at grænsen for normal etisk og moralsk kobling imellem det gode og det onde, den er ikke helt ophævet, men den er sat i parentes. Den er sat ud af det normale register. Og vi kan tillade os at sige ting i fiktion, fordi vi ved, det er fiktion, som krænker vores mest fundamentale etiske grundsætninger. For eksempel grænsen mellem liv og død, for eksempel grænsen mellem civilisation og ikke-civilisation, forskellige tabuer, incesttabuer, voldstabuer, andre tabuforestillinger, de bliver krænket af fiktion. Og fiktion, når fiktion bliver virkelig strider imod, så bliver den virkelig ikke alene rebelsk, den bliver også nogle gange ond. Bare tænk på American Psycho og alle mulige andre ting. Ikke? På den måde, at den simpelthen udfordrer vores følelser af, hvad der er acceptabelt. Og det gør den jo selvfølgelig ikke, fordi den mener, at det bør være acceptabelt, at vi går og piner livet af hinanden og alt muligt andet. Tværtimod. Men den gør det simpelthen fordi den åbner et rum, hvor vi kan bearbejde de impulser og gøre det i en æstetisk form. Så derfor spiller fiktionskompetencen på rigtig meget andet og mere end den blotte og bare gode fortælling og den hyggelige oplevelse og det gode fællesskab og det lille gys. Så alt det her, det er jo, og der er masser af steder i verden, hvor man virkelig ikke er glade for fiktion. Og det er selvfølgelig fordi, det modsiger magthavere, det modsiger autoriteter, det modsiger vedtagende, selvfølgeliggjorte normer. Og det rum, det kan på mange måder, når vi kigger på de debatter, der er i øjeblikket, og de folkedomstole, der spiller for åbent tæppe i øjeblikket, siges at være truet. Så det er ikke kun, kan man sige det, i form af misinformation og desinformation af grænsen imellem det fiktive og det ikke fiktive er truet. Det er også i forhold til det, vi kan kalde for ideologisk korrigering af, hvad acceptabelt fiktivt udtryk overhovedet kan være og må være.
Og det er noget, alle lærere på et eller andet tidspunkt møder. Vil jeg arbejde med den her tekst i den her klasse, fordi jeg ved, der er x antal forældre, der har x antal mishagsimpulser over for forskellige ting. Eller x antal elever, der får leverpostejmaden galt i halsen, hvis jeg begynder at tale om de her ting, eller vi begynder at læse de her tekster. Og så er det letteste jo selvfølgelig at sige, nej, det vil jeg ikke. Jeg vil ikke stryge nogen eller noget imod hårene. Derfor så vælger jeg bare pæne, velfriserede tekster, der giver de hyggelige, gode læseoplevelser. Men man viser altså en rigtig vigtig grund til, at vi overhovedet har fiktion som en repræsentationsform i vores samfund, og bla bla. Ja, jeg prøver bare lige at koble de tematikker, du står og snakker om her nu. Det er vel tematikker, vi sagtens skal indtænke i vores problemstillinger. Yes. Godt. Ja. Og det var en kommentar til den. Det var lidt af det samme, jeg tænkte. Altså sådan, kunne det jo så ikke være en idé, at for at man ligesom, vi skal jo undervise i det her, og de skal jo netop også have den der tidshorisont, det perspektiv med, og man så ikke kunne til eksamen gøre det lidt eller at man tager en gammel tekst eller noget fiktion, for så at pætte det op til nutiden. Jo. Altså sådan, og så lave nogle koblinger med, at det er jo også det, der engagerer eller får noget læselyst. Altså er det sådan noget, der vil være godt til eksamen? Ja. At lidt koble alt det, du lige har sagt rundt i noget undervisningsmateriale? Fuldstændig. Der er didaktiske begreber, der direkte, så at sige, stiller handleredskaber til rådighed for, at man kan tumle med de her problemstillinger og foretage nogle vægtninger på forskellige måder. Ikke? Men altså, det var i virkeligheden en del af en reklame for, at når jeg arbejder med det her spørgsmål, og når jeg arbejder med de faktive tekster, inddrager det her vejledningsdokument, fordi det viser, hvad det er for nogle formelle krav, I bliver udsat for, når I til prøveoplæggene til folkeskolens prøve i 9. klasse skal udarbejde ikke alene litteraturlister, men eksamensopgivelser, fordi det skal I. Der skal I altså lave tekstudvalg. Og I ville kunne svare på det her spørgsmål ved at inddrage det der folkeskoleprøveperspektiv. Hvis det eksempelvis er for 8. og 9. klasse, særligt 9. klasse, I arbejder og sige, jeg vil med henblik på at diskutere prøvebestemmelserne for tekstudvalg og eksamensopgivelser til prøven i 9. klasse, vise hvordan man hen over et år eller to kan arbejde i progression i forhold til et par udvalgte genrer med at kvalificere eleverne til at kunne imødekomme kravene ved prøven. Og så bruge det som en vej ind i en eller anden form for formulering. Men uanset hvad, så indeholder den vejledningsdokumentet nogle virkelig gode eksempler på tekstgenre, man vil kunne bruge som inspiration for at udvælge konkrete tekster. Så der kommer til at fremstå afbalanceret. Så derfor er det altså et rigtig godt dokument. Ja, det var nok om det. Du vil sige noget. Jeg tænkte bare på, altså når den både hedder ældre og nyere litteratur, altså så ville det vel være en fordel både at vælge noget, der er ældre og noget, der er nyere. Fordi nogle af de andre sagde du, det var okay bare at vælge én primærtekst, men i den her ligger det ligesom op til, at man vælger 2 primærtekster mindst. Ja, og der vil jeg sige, altså der ligger i og betyder det enten eller både og, ikke? Ja. Så det kan betyde begge ting. Okay. Det vil jeg mene. Okay. Altså, det må ultimativt, hvis I har en eller anden god problemstilling, som jo rummer bredde nok, ikke frisætte jer i forhold til, at det måske er 70'erne som periode, for eksempel, man sagde ikke også, eller 60'erne som periode, ikke? Og så har forskellige tekster, ikke?
Og det må jo sige, det er nok nyere, ikke? Eller man siger, det er nyradikalismen, altså den der kulturkritiske realisme, der var i 40'erne og 30'erne og 40'erne, ikke? Nej, det er nok, nyradikalismen, det er nok lidt senere, ikke? Det er faktisk 50'erne og 60'erne, ikke? Eller eksistentialismen i 50'erne og 60'erne. Altså der vil man godt kunne tage sådan en periode, for eksempel, ikke? Og så bare beskæftige sig med den. Ja, og så ville man måske som en del af perspektiveringen kunne sige, at vi kunne gå tilbage og samle et eventyr Andersen op her og sige, at det tilbyder en helt anden dannelsesfortælling end den, der møder os her, ikke? Og så sætte det op imod hinanden, så der kommer en eller anden form for perspektiv på det. Men jeg vil mene, at det her det lægger op til, at I både kan kombinere ældre og nyere litteratur med nogenlunde lige vægt, at I kan koncentrere lidt mere om noget nyere, men voksenlitteratur. Det er for at forsikre det der med, at I får muligheden for faktisk også at arbejde med tekster, der er skrevet for voksne. Fordi de er faktisk, det ved alle lærere, der har stået i 9. klasse, de er, deres kroppe er, det er store voksne mennesker, vi har med at gøre, altså. Det er unge, vi har med at gøre, ikke? Så vi behøver ikke at læse børnelitteratur i 9. klasse. Ja. Det er fordi, har vi ikke også et spørgsmål, Jo, det vil sige, at vi har et helt emne, der hedder... Men du så synes, at det ville være en god idé, ikke at... Altså gå lidt mere voksen til værks i det her trækspørgsmål? Ja, fuldstændig. Okay. Men man vil sagtens skulle skabe progression imellem det, man laver inden for børnelitteraturen, og det, man laver inden for voksenlitteraturen, både ældre og nyere. Okay. Ved at sige, at i 4. og 5. klasse, jamen der arbejder vi med nogle litterære genrer og motiver. Ja. For eksempel Det fremmede barn. Vi læser Pippi og sådan noget der, ikke? Eller vi arbejder med fantasy, ikke? Som genre. Og så læser vi Brødrene Løvehjerte i 4. og så læser vi Genren, Reuter i 5., 6., 7. klasse, og så læser vi noget nyere sci-fi fantasy som voksen litteratur. Lave et perspektiv. Lave sådan et progressionsperspektiv, Ja. ikke? Det vil give helt god mening at gøre det på den måde, fordi så får man ligesom mulighed for også at demonstrere, at man kan faktisk tænke lidt på kryds og tværs, på langs og på tværs, når man tilrettelægger tekster, ikke? Og tekstarbejdet. Så det kan I sagtens gøre. Men altså det vil jeg godt have blødt lidt op, for at undgå den der grænse før 1870, ikke? Sådan at sige, ja, ikke? Men det der, det er til gengæld godt, ikke? Det, der står i det øverste der, nemlig at diskutere både læse- og litteraturpædagogiske forhold, er et rigtig godt råd. Men det er jo igen ikke et krav. Her der var det jo ligesom noget, der var formuleret som et krav, ikke? Men det er et rigtig godt råd, ikke? Fordi ud fra ideen om, at læsning og literacy, læse- og skriveforhold, det er noget, man meget ofte holder op med at undervise i, faktisk, på mellemtrinnet. Men man bør faktisk arbejde videre med elevernes læseperspektiv. Så at inddrage et eller andet litteraturpædagogisk, ligesom tværgående perspektiv der, det er jo ret oplagt. Men igen, der er ikke noget, der tvinger jer her. Det er bare oplagt. Derfor lægger jeg eksamensspørgsmålet, fordi det ligesom peger på, at det er en mulighed. De to der, det er gode muligheder. Den er heldigvis afskaffet nu, ikke? Det, der står i det næste lille afsnit der, det er jo stadigvæk en del af det, ikke også? I skal kunne analysere teksterne. Og det bliver lidt en bunden opgave for jer at demonstrere, at I har et lidt fagligt fundament for at lave det der. At I kan vælge en relevant metode, en eller flere relevante litterære metoder at arbejde med i jeres lærerfaglige analyse. Og I kan omsætte det didaktisk. Det ligger der nogle slides om, som kan hjælpe jer med. Og en ret let genvej til at foretage de relevante valg i forhold til, hvad I vælger at gøre. Men det er noget, der vil blive ventet af jer, I skal kunne lave den kobling. At der er en sammenhæng mellem, hvad I som lærer bruger af metoder til at analysere en tekst med, og hvad I så efterfølgende gør med den i undervisningen, og hvordan det afspejler sig i de aktiviteter og læringsdesign, I laver, ikke?
Ja, så det er egentlig det der. Og det performative element der, det er heldigvis aflyst i den form, det har her, men som vi lige stod og talte om det her i pausen, det er der jo stadigvæk som en mulighed for jer, ikke? Det er bare meget mere blødt op i form af, at I kan demonstrere læremidler, som I har redidaktiseret eller mere eller mindre selv produceret, og præsentere dem, som I vil præsentere dem for en klasse, ikke? Og demonstrere, hvordan de fungerer, ikke? Det vil være performativt, ikke? Eller vise, hvordan I vil holde oplæg, eller hvordan I vil stilisere et eller andet, ikke? Og I kan også demonstrere det i form af dramatisering eller noget andet, og det må I gerne gøre helt konkret foran snuden på os, så vi ser, hvordan det kunne se ud, ikke? Læsteater for eksempel, eller noget andet. Så det, der har I et meget bredere felt, og det bliver mere afslappet, fordi det ikke ligesom bliver sådan, nu skal vi til at se det performative element-agtigt. Det bliver bare noget, I sådan set lægger ind i den måde, I selv vælger at strukturere jeres præsentation og jeres diskussioner på, ikke? Ja. I forhold til de underemner, der er i forhold til bæredygtighed, teknologiforståelse og alle sådan nogle ting, skal det ligesom være en separat ting for sig under hvert spørgsmål? Altså vi kommer ind på noget af det, eller skal det bare sådan implementeres i sådan analysen, og når man sådan kører sådan slavisk i forhold til den mulige del? Ja. Det er bare sådan, hvor tydeligt skal det være, at vi har haft øje for det her, og er det fint bare med en af tingene, ellers er det godt at have to med? Ja. Altså både nabosprogs, bæredygtigheds, teknologiforståelses, kredsperspektivet, som jo også var en del af jeres, ikke? Det vil blive en fuldstændig ulidelig opgave, hvis vi i stedet for det performative element skrev, at nu skal der være et kreds, nu skal der være et teknologi, nu skal der være, så jeg siger, nu starter det teknologiforståelses. Det vil være helt latterligt, og det vil også være helt latterligt at kræve af, at I integrerer det overalt, alle de der 4-5 forskellige perspektiver, overalt. Det er jo bare, hvor det giver mening, ikke? Hvor det giver mening, ja. Og hvis det så ligesom bliver tematiseret, så kan I jo godt lige sætte ord på, at nu er vi faktisk inde i en teknologifaglig perspektivering af noget dansk fag. Og det, I skal være ops på der, det er jo, at der i trinmålene, altså i fællesmåls trinmål, står ikke under kompetencemål. I skal ud i de udfoldede trinmål. Der er nogle tillæg til trinmålene, når I kigger på selve oversigterne, de der tabeloversigter, hvor der er koblet teknologifaglige forslag til teknologifaglige add-ons til de forskellige videns- og færdigheds- og kompetencemål. Og det er jo noget, I kan lige orientere jer i, hvis I er i gang med at udvikle et emne, der bringer jer hen et bestemt sted i faghæftets videns- og færdighedsmål, hvor vi kan sige, nu kan vi lokalisere, det er det eller de kompetencemål, vi er i spil her. Det er det er klassetrin, og det er de videns- og færdighedsmål, vi ligesom er i gang med at arbejde med her, og så kan I se, hvilke særlige teknologifaglige perspektiveringer foreslår, fordi de er jo vejledende, foreslår faghæftet, at man kunne anlægge i forhold til netop de kompetence-, videns- og færdighedsmål. Ikke siger, at de kan bruge det til noget, men det kan godt være, at jeg siger, haps, det der kan vi godt bruge til noget. Eller det får jeg til at sige, det der kan vi ikke bruge til noget, men bingo, nu kan der se, hvad det er, vi vil gøre. På den måde kan det inspirere jer. Så I bare lige er ops på det. Men vi forventer altså ikke, at I står og på et ben og siger ky om det der hver eneste gang. Det vil være helt underligt. Nok om det der. Og som sagt, det er ikke noget, I er forpligtet af overhovedet det her. Det er bare vejledende, jeg har lagt det. Den der, det er den, der går igennem i dem alle sammen. Det er ligesom det, der er vores måde at arbejde med på nu, ikke? Så vil jeg så sige, ja, der er de litteraturpædagogiske forhold. Noget af det har vi jo allerede været inde på her, der altså meget hurtigt bliver relevant, når vi har med det her at gøre, ikke? Og altså, når vi kigger på fagformålet, jeg tror lige, jeg vil haste igennem det her lidt, så at vi ikke på den måde bruger for meget tid. Ja, nu står den der helt, ikke? Så kan vi sige, hvor er det, vi hægter det her arbejde op på fagformålet, og hvad er det for nogle nøgleord i fagformålet, der egentlig driver vores
motor i den her del af faget. Ikke? Og så kan vi jo se, at det er de her, jeg har streget under med rødt her. Ikke? Men altså, med det forbehold, eller den fodnote, den lange arbejderbej, jeg startede med at sige, at det her, det handler ikke bare om gode oplevelser og indlevelse. Det handler faktisk om rigtig meget mere, og det handler om nogle ret centrale og meget udfordrede tekstkompetencer, som vi har både i forhold til faktiske tekster og fiktive tekster. Og man kan sige, bare lige for at gøre den helt færdig, at udfordringen består i, at vi begynder at se faktiske tekster, som om de var fiktive. Der bliver præsenteret forskning, massiv evidens for alt muligt andet, og så bliver det affærdiget med, at det her det er synsninger. Og sådan ser du det. Men det er det ikke. Men det, at vi er kommet et sted hen, hvor vores offentlighed kan behandle viden om faktiske forhold i verden, som om det er partsindlæg, som man kan erstatte med modsatrettede opfattelser uden videre. Det er virkelig problematisk. Og at medierne rummer retoriske virkemidler, som gør det sandsynligt, som overbeviser millioner af mennesker. Det er virkelig problematisk. Lige så problematisk er det, at man kan lave fiktion, og at folks offentlighedens fiktionskompetence efterhånden er kommet derhen, at en skuespiller bliver angrebet i et supermarked for at være et dumt svin, fordi den karakter, han spiller i en tv-serie, er et dumt svin. Altså at folk ikke kan skelne, eller siger, du kan ikke tillade dig at skrive sådan. Det er dybt racistisk, eller det er dybt sexistisk, eller det er dybt dyreetisk utilstedeligt, at du tillader dig at skrive sådan en novelle, eller sådan en fabel. Det siger noget om, at folk ikke har forstået, hvad det er, vi bruger fiktion til, og hvorfor vi har det. Som andre ord, vi læser fiktion faktivt, og vi læser fakta fiktivt. Det er meget, meget problematisk. Og en enorm udfordring for skolen. Det er der, vi er, ikke? Så de der ting, jo, de står, men der er så nogle yderligere fodnoter til det, som kan være relevante. Der er kompetencemålene, det har også ude på. Det kan I læse. Det er der, vi er henne selvfølgelig. Det handler meget om fortolkning, men også om alt muligt andet. Nu kommer det her centrale i forhold til det her med valget af lærerfaglige analysemetoder i arbejdet med teksterne. Og i forhold til den didaktiske omsætning. Altså det eleverne skal foretage. Så skal vi have en pause snart? Skal vi have en pause nu? Ja, men det kommer vel an på, om vi skal arbejde bagefter, eller... Ja, det skal I jo forhåbentlig. Jamen, er du færdig? Nej, vi er ikke færdige. Altså, jeg kan bare godt, jeg kan sagtens køre videre, men det er med, jeg spørger jer, om vi skal have pause. Vi skal lige 10 minutter. Ja, faktisk. Vi kører, godt. Altså 10 minutters pause. Ja. Skal vi have 10 minutters pause nu? Jamen, så 10 minutters pause nu. Det er fint. Det gør vi. Ja.